og velkommen til min lille guide, hvor jeg vil vise dig, hvordan du får en dreng til at være i bikini og en pige til at være i badebukser på Harbo. Du starter med at gå ind i Harbo-poolen. Og der er jeg så. Som du kan se, så er jeg en dreng. Skal du ind på Harbo side her og skift udseende eller indstillinger. Så tager vi bare en pige, og det kan alle se, det er en pige, det der. Så går vi ind på hotellet igen, og som du så kan se her, så har vi nogle 2 forskellige hudfarver og er en pige med badebukser. Hvis du så gerne vil tage det omvendt igen med en dreng i bikini, så går du ind i hotelnavigatoren og ind i Harbo-poolen igen. Da vi så er en pige med bikini. Så går du igen ind på Harbo under dine detaljer og skifter om til en dreng, og det der lille kan alle også se, det er en dreng. Og som du så kan se her, er vi en dreng i bikini. Det var alt for nu. Jeg håber du kan bruge denne guide. Hej hej.